Se, nu kom den her. Hehehe, kom til mor. Det er en blåhat jordbær. De voksne individer der, de vil kun gå på blåhat. Vi står på den skæve bane med funder. Det er en nedlagt banestrækning, så der har man sådan et tørt, lysåbent spor tværs ind igennem, som danner en helt unik naturtype. Når der er meget næringsfattigt, så er der mange arter, der kan være med i kapløbet. Det betyder, at du kan få en variation i planterne, som er helt enormt stor. Og hvis der er stor variation i planterne, så kan der også være stor variation i insekterne. Og det giver en god biodiversitet. Så banenatur kan noget, og det er sådan set det, vi skal se på det her område her. Det her, det skulle jeg virkelig gerne mene, er den, der hedder Lille Køllesværmer. Og den ser man altså heller ikke hvor som helst. Blåhat jordbi, hun drikker kun nektar fra den plante, og hun samler kun pollen fra den plante. Og nu har hun fået fine lyserøde bukser, fordi hun er i gang med at samle. Det er grøn køllesværmer, og de er altså helt enormt flotte. Jo, det er storplettet palmer og sommerfugl. Den sidder på blåhat, og blåhat er en sindssygt god nektarkilde. Det ligner en isblåfugl. Det er en engblåfugl. Det er altså lidt et scoop, at vi har engblåfugl på banens matrikel. Det beviser bare, hvor godt et sted det er.